Hej, jeg vil besvare modulopgave 2.3b. Jeg starter med at forklare vildemembranpotentialet. Kigger vi på vores tegning her, så har vi en graf over en nerveimpuls i aktion. Det som man siger, når man taler om vildemembranpotentialet, det er ligesom, man kan kalde det, når neuronet er på pause eller på standby. Det er inden selve nerveimpulsen skal sendes afsted. Vildemembranpotentialet er vist her nede ved de minus 70 millivolt. Det betyder, at den er negativt ladet. Det som der skal til for, at man ligesom kan sige, at der skal ske noget, det er, at der skal komme nogle positivt ladede natriumioner ind. Men selve vildemembranpotentialet er det, som der er før en aktion, og så kommer det igen efter en aktion, når selve nerveimpulset er blevet sendt afsted. For at vi kan få nogle positivt ladede ioner ind i vores nervecelle, så har vi det, som hedder en natrium-kaliumpumpe. Det, som den gør, det er simpelthen, at den natrium-kaliumpumpen er med til at opretholde vildemembranpotentialet, både før og efter en aktion er sket. Den måde, som det gør det på, det er ved at transportere tre natriumioner ud af vores celle og 2 kaliumioner ind. Det vil sige, de er begge to positivt ladet, men man tager 3 ud og 2 ind. Det vil sige, stille og roligt, så falder ladningen, og man kan sige, at vi går ned i en negativ ladning. Eller ikke en negativ ladning, men ned på de 70 millivolt igen. Det er ligesom med til at opretholde den balance, der er, sådan, så at de ikke bare hele tiden skyder afsted. Når nervecellen er i hvile, så vil vi have nogle kaliumioner, og vi vil have nogle natriumioner. Når cellen er i hvile, så vil der være flest natriumioner inde i cellen. Der vil være en høj værdi af natriumioner. Og modsat selvfølgelig, så vil der være omvendt. Der vil være mange kaliumioner inde i cellen, og der vil være flest natriumioner ude for cellen. Når man skal sende et nervesignal afsted, så kræves det, at cellen stimuleres. Den måde den bliver stimuleret, og man får brug for aktionspotentialet, kan man se på figur 60. Man kan se, at heroppe i cellen, der har vi en natrium-kaliumpumpe. Inde i den her celle, der vil vi have mange kaliumioner, men ikke så mange natriumioner. Når den pumpe så åbnes op, og der skal sendes et signal afsted, så vil der komme en indstrømning af natriumioner. Det kan forklares ved hjælp af den her kurve, vi ser her. Vi har vores vildemembranpotentiale, som kører hernede, ligger på minus 70 millivolt, og det stiger stille og roligt, indtil det når en tærskelværdi. Den tærskelværdi, det er ligesom det er grænsen for, at vi kan at aktionspotentialet kan startes. Her der sker nemlig en kæmpe indstrømning af natriumioner. Det gør, at spændingsforskellen bliver voldsomt ændret. Det vil man kan se ved den voldsomt stigende kurve her. Der sker en depolarisering af vores celle, som gør, at hvis man kigger oppe på vores figur over her, at begynder selve signalet at bevæge sig dernedad. Alt det vi kan se her langs med, det er små spændingsafhængige ionkanaler, som gør, at når signalet kommer i nærheden, jamen så åbner de, pumper en masse natrium ind, men lige så snart de kommer forbi, jamen så lukker de,
og så kan signalet ikke transporteres baglæns. Det vil sige, det er en envejs ting. Signalet transporteres langs med her, indtil det når ned til endeknoppen. Det der så sker, når signalet ligesom har nået sin ende, det er, at der sker en repolarisering. Der bliver, altså, spændingen i vores celle, den falder igen. Det sker ved hjælp af natrium-kaliumpumpen, som fortalt tidligere, tager 3 natriumioner ud og tager 2 kaliumioner ind. Det gør, at vi får stabiliseret vores celle igen, så vi kan gøre den klar til igen og pumpe og kunne lave et natrium-kaliumpumpen har jo den vigtige funktion, at når der har været et aktionspotentiale, og vi når ned i det, at vi kan se, at vi når faktisk ned under hvilemembranpotentialet. Det vil sige, at den bliver hyperpolariseret. Det vil sige, at den kommer under dens normal værdi. Så har natrium-kaliumpumpen den opgave at stabilisere vores celle, sådan så vi igen får et hvilemembranpotentiale. Det gør den jo, fordi den hele tiden konstant pumper 3 natrium ud og tager 2 kalium ind. Det som vi kan se på figur 61, det er, hvad der sker, når aktionspotentialet, nerveimpulsen, når endeknoppen ved synapsen og skal til at overføre. Der sker det, at når impulsen når ned til endeknoppen i den præsynaptiske neuron, jamen så strømmer der noget Ca2+ ind. Det calcium, det går ind og påvirker en vesicle inde i neuronen, som indeholder noget transmitterstof. Det transmitterstof er nødvendigt for ligesom at få sendt impulsen videre. For som vi kan se her, så rører de to neuroner faktisk ikke ved hinanden. Vi har en synapsekløft her, hvor selve overførelsen ligesom sker. Den vesicle, den indeholder nogle som sagt nogle transmitterstoffer, som bliver frigivet, når den når enden af den præsynaptiske neuron. De transmitterstoffer går over og sætter sig på nogle receptorer på den modsatte side, som så gør, at impulsen kan fortsætte. Det som i det her tilfælde kan vi se, jamen der er nogle transmitterstoffer, der sætter sig på nogle kanaler herovre, som gør, at der strømmer natrium ind. Det gør selvfølgelig, at den postsynaptiske neuron bliver depolariseret, og så igen sætter et aktionspotentiale i gang, og så fortsætter selve impulsen videre derfra. Den her, vi ser her, den er det, man kalder fremmende. Det vil sige, at det transmitterstof, der sætter sig på vores receptor, det gør, at der strømmer natrium ind. Den fremmer ligesom, at impulsen skal videre. Det som man også har, det er, at man kan også have en hæmmende, som går ind og gør det modsatte. Den hæmmer simpelthen, at impulsen skal transporteres videre. Det transmitterstof, som vi har her i vores synapsekløft, det kan blive genoptaget igennem genoptagelseskanaler og komme ind og blive transporteret tilbage ind i den præsynaptiske neuron og blive til en ny vesikel. Og så kan det simpelthen genbruges. Tak.